Velkommen til den her YouTube-video. I dag er vi til racerløb nede på Struer Havn sammen med Jesper. Min mor og min far er også med. Tænk på det der, det er helt fuld speeding. Jeg synes bare, det er det, du siger på det kommer op på YouTube. Om den er grøn eller gul eller hvid eller lilla, det er jeg ligeglad med, den er sur. Der, far! Han så går nok sur ud. Så er vi tilbage igen, YouTube. Der. Ambulancen nu. Kom, vi skal stadig mok. Nej, må du ikke den? Jeg tror, du tager den over bagved. Nej, jeg ser det. YouTube, lige nu går vi over til Jesper. Der er nogen, der er med at køre racerløb. Den der var derovre. Ved du godt det? Nu skal I ikke komme i vand, vel? Jeg har bare ikke hjælp. Og det gør jeg så heller ikke. Nej, jeg ved godt. Jo, vi hopper i, hvis jeg må få badebasseng op. Mor, vil du gerne høre en sjov top? Prøv lige at komme her, mor. Jeg stopper den lige. Nej, jeg synes, vi skal lige herover. YouTube, nu har vi været tilbage i lidt stykke tid. Og herovre kører bilerne også, Jesper. Kom. Må vi gå over til hegnet? Kom, Jesper, lad os gå over til hegnet.
Jeg synes ikke også, det er ærgerligt, du ikke må tage med mig hjem. Synes du ikke, det er ærgerligt, du ikke må tage med mig hjem? Kom, vi skal lige gå. Nu går min mor, du. YouTube, jeg ved godt, det er larmer, som nærmest ikke kan høres, men det er i orden. Jeg stopper lige et klip. YouTube, og der er en lille sommerfugl. Wow. Der er den, kan jeg se. Den flyver. Jeg holder der en grosser. YouTube, jeg tror bare, at jeg stopper vloggen i lidt lang tid, så ja. YouTube, jeg stopper vloggen her.